Hvad er arbejdsglæde for dig? Arbejdsglæde er, når jeg sælger noget, så folk bliver glade for. Men arbejdsglæden er, at vognen den fungerer. Og heldigvis, så kommer der jo masser af dejlige mennesker her hver evig eneste dag. Det er glæde sig til dagen, der kommer. Det er god moral, god arbejdskollegaer, godt arbejdsklima. Det er nogle gode kollegaer, og så er det et spændende og interessant job. Ja, det er jo at stå op om morgenen og synes, at det er noget af det fedeste, man skal i gang med. Det er noget med socialt sammenhold. Det er noget med at have et job, hvor man kommer hjem og føler, man har gjort en forskel på en måde. Det er at have med gode råvarer at gøre og et kvalitetsprodukt. Uha, det er jo nok, når man kan lide det, man laver. Når man er glad for at stå op hver morgen og tage på arbejde. Arbejde for sagen. Arbejdsglæde for mig, det er, når jeg har noget rigtig lækkert at kigge på, som her for eksempel. Arbejdsglæde for mig er simpelthen at kunne gå på min arbejde hver eneste dag, og det har jeg gjort i 40 år, og jeg har ikke fortrudt det en eneste time, jeg har valgt at blive frisør. Det kan jeg godt fortælle. Det er arbejdsglæde, det her. Sådan.